Hej, kendt for bekendt. I denne måned, frem til 1. oktober, altså hele måneden af september, kører der tilbud. Måden du finder det, er ved at gå ind på hjemmesiden, ind under fanen tilbud, hvor der også står hot. Og der finder du dem alle sammen. I den her video her vil jeg så fortælle noget specifikt omkring vores VQ indbygningshøjtalere. Udviklet og bygget ved Swan Speakers Hi-Wi. Det er et af det samme firma. Swans hænger, hvad kan man sige, har sin R&D i USA. Og så har man Hi-Wi, som er i Shenzhen i Kina. Det er nogen, der godt kan lide lyd og har rigtig, rigtig mange produkter, som har gjort det rigtig, rigtig godt igennem tiden. Og er et firma, der også er repræsenteret hvert år på CES-messen i Las Vegas, som er unikt i forhold til lydbranchen, som den er nu, hvor at, hvad kan man sige, er meget af det andet elektronik, sådan som computer, gaming, og medicin, sport og selvkørende biler, alt sådan noget er jo blevet større. Så det er et committed firma af Hi-Wi her. Og de har så simpelthen deres bud på de bedste indbygningshøjtalere, som de har, er VQ-serien her. Dem, der specielt er en skarp deal, er de firkantede modeller. Der er ikke nogen forskel imellem de runde og de firkantede modeller i hvilke materialer, der er brugt og delfyldte udviklingen. Så det vil sige, at det er den samme lyd, uanset om det er firkantet eller rundt. Så specifikt vil jeg fremhæve sådan noget som VQ6 LCR. Så det er jo den største indbygningshøjtaler, vi har. Den består af to 6,5-tommer og så en diskant 1-tomstolen i midten. Der har du altså noget mere membranareal, som du har for en 8-tommer og vil kunne producerer noget mere punch i rummet simpelthen generelt. Så kan du virker en firkantet højtaler godt i forhold til det design, som du har lavet i loftet, vil jeg helt klart anbefale, og der vil være noget at spare der. Vi er selvfølgelig rigtig, rigtig glade for vores runde højtaler. CBH8 er faktisk en tidligere VQ-højtaler, som vi har lavet en ganske få ændringer til, og så har vi fået den lavet specifikt til os, så det er jo vores egen højtaler, og de alle sammen er på tilbud her frem til den første. Yes, og som alle andre højtalere, indbygningshøjtalere, der har en åben bagside, som de har her, altså hvor du kan kigge direkte ind på højtalerenhederne, så vil de have rigtig, rigtig godt af at sidde i en bagkasse. Der har vi en rigtig, rigtig skarp pris på den også, i form af den her fibermasse, som er produceret, udviklet i Nordjylland. Og vi har dem til 699, som er en rigtig, rigtig god pris for en bagkasse. Så skal du bruge den, og den er let vægt også, fordi det er sådan noget fibermaterial, og så den udvikle direkte til at nedsætte vibrationer i selve siderne af, hvad kan man sige, af det her firma her, som har udviklet det. Godt nok. Yes, det var lige, hvad jeg vil sige omkring vores VQ-højtaler, som er på tilbud frem til den første, og bagkasserne. Her er det kendt for bekendt. Kan jeg rigtig sjov med projekterne. Hej hej.